Der var en, der startede med at sige, at jeg kan bare overhovedet ikke finde noget at integrere. Og da vi så ligesom havde gået igennem nogle eksempler, og jeg først havde vist hende, hvordan man skulle gøre, og hun så fik lov til at gøre det. Og der virkede det lidt som om, at nu følte hun sig måske lidt bedre mod omkring det der integration, og det synes jeg var meget fedt.